Du lytter til Lektionlyd. Hej, mit navn er Mathilde Lied Henriksen, og du lytter til Det er vildt. En podcast, hvor jeg snakker med nogen, som enten har oplevet noget, man ikke lige prøver hver dag, eller som laver noget helt unikt. I den allerførste episode snakker jeg med 18-årige Nikolaj Pavlov, som er en af de 200 unge, der blev inviteret til prins Christians 18-års fødselsdag. Han fortæller blandt andet om, hvordan det var, da han skulle give hånd til dronningen, hvor overrasket han blev, da han fandt ud af, hvem han skulle sidde til bords med, og sidst, men ikke mindst, at han fik en meget fin invitation af en kongelig. Det er vildt. Jeg sidder her i Ungehuset med dig, Nikolaj Pavlov. Du er formand for Ungeråd Assens, og så var du en af de 200 unge, der var til prins Christians fødselsdag den 15. oktober. Du er ret vant til at være her i Ungehuset, men du er ikke ligefrem vant til at være til bal på slottet. Hvordan var det, da du fandt ud af, at du var blevet inviteret? Altså, det er vildt. Det kan man slet ikke forestille sig. Jeg troede stadig, det var sådan for sjovt i starten, fordi det var urealistisk, at det skulle være mig. Men så gik der noget tid, og så var jeg sådan, okay, jeg skal virkelig i gang med at finde tøj, fordi det er snart. Og det tog vi meget pænt, indtil vi skulle tage bussen til København. Både mig og Camilla, vi var sådan, wow, det er i dag. Og Camilla, det var... Det er en anden... Det var hende, som du skulle tage, som der også blev udvalgt her for Assens Kommune sammen med dig. Lige præcis, og hun er næstforperson i Ungerådet faktisk, så det passede super fint, for vi kendte jo hinanden i forvejen, og det var super lækkert. Så ja, men det var meget urealistisk i starten, indtil vi kom derud, så kunne vi virkelig mærke, okay, nu skifter vi karakter, fordi så begyndte man at være mere formel, og så talte man med de i stedet for du, og men ændrede fuldt ud karakter. Ja, altså hvordan foregik udvælgelsesprocessen her i Assens Kommune? Assens Kommune har faktisk bestemt, at det skulle være 2 for Ungerådet lige fra starten. Så der var ikke noget med, at man skulle skrive ansøgning eller noget, ligesom i de andre kommuner. Og de kom jo med argumentet, at vi i Ungerådet arbejder for de unge. Så det skulle være en form for belønning for os. Og derfor var det meget nemt, at det skulle være 2 for Ungerådet, og der var 4, der skulle være 18 på det tidspunkt. Jeg var så den ene dreng, og så 3 tøser. Og det var meget nemt at finde drengen, kan man sige. Bum, værsgået. Men, så der var ikke, du var bare valgt automatisk? Ja, fordi den anden dreng på Ungerådet man skulle være 18 for at kunne deltage, og han var ikke 18, så det var fint nok. Men pigerne, de trak i lod med nogle kort, og så blev det så Camilla. Okay. Hun må også være rigtig glad, kan jeg forestille mig. Da hun var utrolig glad, og jeg kan bare huske, altså de piger, der var der, de var bare sådan, ej, jeg håber bare, det er mig. Så var det så Camilla, og de andre piger var sådan, okay med det. Det er ikke, fordi de blev sure eller kede af det, men de var sådan, ej, gud, det var så min drøm, ikke? Yeah. Fordi det er alle pigernes drøm, lige kom til bal på slottet. Var det din drøm? Om det var min drøm, jeg havde aldrig forestillet mig, at jeg skulle komme derud. Altså, jeg har været der før som turist, men jeg har ikke været der til fest på slottet. Jeg havde aldrig tænkt mig sådan, okay, jeg skal møde dronningen lige om lidt. Så det føles meget, meget urealistisk, og også nu efter. Det føles bare som en eventyr, der er sluttet, og det er det. Ja. Så. Og hvordan, altså så fik du så at vide, at du var en af dem, der blev udvalgt til at komme afsted, og skulle være repræsentant for Assens Kommune. Hvad gjorde du så for at forberede dig til den her, den her store fest? Fordi det er jo ikke bare, og ligesom tænker jeg ikke, at du går normalt, når du går i byen, at du er i full-on suit, har helt det hele tuxedo på. Nej, det har jeg sgu ikke, det må man sige. Altså forberedelse. Man kan jo sige, jeg havde jo et jakkesæt i forvejen, fordi jeg var jo til barndåb et par måneder før, så det var meget fint. Men jeg snakkede faktisk med Camilla lige efter, og var sådan, hvad skal du have på, ved du det, eller skal du ud og købe noget? Og hun vidste jo i forvejen, at hun skulle have farmors kjole på, fordi det betød meget for hende, og det var super fint. Så snakkede jeg lidt hist og hun sendte billeder af kjolen, så var jeg sådan, okay, jeg tager ud og køber en skjorte, der matcher med din kjole. Fordi så kan folk se, at vi kommer sammen, og det ser også bare godt ud. Og det var meget fint. Så skulle hun ud og købe sko, jeg havde dem også i forvejen, så jeg skulle ikke tænke så meget over det. Men det forberedelse. Der var ikke så meget forberedelse ud over, men tænkte lidt over sådan, hvordan tiltaler jeg prinsen, og hvad skal jeg sige til dronningen, hvis det skulle være, ikke? Så det var bare det. Jeg vil ikke sige, der var så meget forberedelse. Den invitation, I så fik, stod der nogle specifikke ting, som I skulle, altså nogle regler, I skulle følge? Ja, der var nogle retningslinjer
i gåseøjne. Altså, vi skulle have jakkesæt på, og der var ikke sådan en specifik krav til, at det skal være sort eller hvid eller blå. Men man må ikke være helt hvid, fordi det skulle prinsen jo. Man må ikke tage the moment of shine for prinsen. Og det var det samme ved pigerne. Og pigerne skulle have kjoler under knæene. Det var så også en af de der retningslinjer. Så fik man at vide, at man skulle have 3 retters menu. Forret, hovedret og dessert. Og ellers var der noget praktisk information om, at der var bus fra afgang fra Middelfart altså til København. Så det var meget, meget fair, kan man sige. Og det var så alle dem, der var fra Fyn og mod Sjælland, der kunne tage den bus. Hvad er klokken her cirka, da I er med bussen? Jamen, vi blev samlet op ved 12-tiden cirka, 12:15. Og det var fint nok. Vi var jo faktisk ret hurtige, fordi vi ankom til København 10 minutter over 2, og vi skulle først være der 3:30. Så vi tog en lang pause på en resteplads, hvor vi fik lidt McDonald's og lige hyggede lidt og snakkede med hinanden. Og det var super hyggeligt, for vi kendte jo ikke hinanden. Altså, man kender jo sin partner, men man kender jo ikke de andre i bussen. Og det var spændende nok, især fordi dem fra Middelfart, nogle af dem kender man jo i forvejen, netop på grund af ungerådet. Så det var også en fornøjelse at lige møde dem igen og lige snakke lidt med dem. Hvordan har I gjort jer klar, og hvad har I tænkt jer at sige til dronningen, hvis I skal snakke med hende? Og den her bus, holder den så lige ude foran? Ja, den holder tæt på, og så skulle vi gå med vores ting ind i kirken. Det var der, vi skulle klæde om. Os, der var i bus, vi skulle først klæde om derop, så vi ikke havde vores skallertøj på i 3 timer i bussen. Og det var så, at kirken blev delt i 2, højre og venstre. Pigerne skulle til højre klæde om, og vi skulle så til venstre. Og efter det, så skulle vi mødes i kirken igen. Efter vi var klædt om, så skulle vi så videre ud igennem haven. Og så skulle vi direkte ind på Christiansborg og hygge der. Der var utrolig mange mennesker, man skulle give hånd til, og op ad en hel masse trapper. Så det var... Så hvis du prøver at beskrive vejen for mig? Altså, der var indgangen, og så skulle man bare gå en lang gang, hvor der var utrolig meget presse, paparazzi og billeder og alle mulige mennesker, der vil interviewe. Og det var kæmpe stort. Altså, det var ikke lige hver dag, der står 100 mennesker med mikrofon mod dig. Sådan, nej, kan du ikke lige sige noget? Så det var fedt. Men så skulle vi så til højre, efter vi havde givet hånd med en af de ansatte derfra, hvor vi så blev ført op af en lang trappe op på første sal, hvor vi så kom til et langt bord med utrolig mange kort. Jeg tror, der var 360 kort, en til hver gæst. Og på kortet stod der meget simpelt, du skal sidde ved bord X. Jeg sad så ved 26. Efter det, så skulle man så videre i et andet rum, hvor vi så fik nogle velkomstdrinks, så lige hyggede lidt, inden vi skulle videre og give hånd med de kongelige. Og der ventede vi så et godt 1,5 time, fordi vi var jo virkelig, virkelig hurtigt op. Men så gjorde vi det også klart, fik lidt drinks, snakkede lidt i højre og venstre, og de ansatte fra slottet, de var der også, og de kom rigtig mange gange ud til os og var sådan, ej, I skal ikke være nervøse, bare være jer selv, og hvis I så kommer til at snakke med en af de royale, så bare lige være ops på at sige de i stedet for du, og sådan, ja. Så det var meget fint, indtil vi skulle give hånd med dem, fordi der kunne man bare se på alle sammen. Det var bare sådan en verden, der var faldet over den, hvor de var sådan, shit. Der er man virkelig foran. Ja, og man kunne bare se svedet, der triller ned af panden, og man er bare sådan, ej, det er lige om lidt. Og det er så der, man først bliver nervøs, fordi som jeg sagde, vi var ikke nervøse derhjemme, og vi var heller ikke nervøse i bussen som sådan. Men lige snart vi var der, så kunne man bare mærke, okay, nu kommer det, og så ryster man lidt og sådan. Men det var en kæmpe oplevelse. Efter man havde givet hånd med dem, så skulle man til venstre. Men hvis jeg lige må blive hurtigt der ved håndtrykket. Så du gik hen først til dronningen? Det var dronningen, man skulle starte med, og de var sat efter rang, så det var ikke noget med, at det var fødselsaren, der var først. Det var dronningen, der var den første, og så havde vi kronprinsen og Mary, og så havde vi prinsen til sidst. Og jeg kan bare huske, det eneste, vi fik at vide, var, at vi skulle se goddag, deres majestæt til dronningen, og de andre skulle bare se deres kongelige højhed. Så der var ikke noget goddag eller noget, det var bare lige deres kongelige højhed, og så til prinsen kunne man godt sige tillykke, hvis man havde lyst. Så dronningen var goddag? Goddag, deres majestæt. Deres majestæt, og så de andre var det så deres kongelige højhed? Ja. Til hver af dem, og så til prinsen sagde man også deres kongelige højhed, og hvis man så havde lyst, så kunne man så lige præcis sige tillykke med fødselsdagen. Gjorde du så det? Ja, det gjorde jeg. Jeg gjorde det meget hurtigt, kan jeg huske, fordi jeg så det på fjernsyn, men det føltes utrolig langsomt i virkeligheden. Men da jeg så det dagen efter på fjernsyn, der var jeg sådan, okay, det var bare speed igennem, fordi man er jo nervøs, så er man sådan lidt, goddag, videre. Ja. Men det kan jeg huske, jeg gjorde, og det var meget fint. Der blev også taget utrolig mange billeder, og så sagde jeg tillykke med fødselsdagen, deres kongelige højhed til prinsen, hvor han så sagde mange tak, håber du får en dejlig aften.
Og så blev vi budt ind i riddersalen, hvor vi så skulle lede efter bord 26. Og der var så sådan små bordkort med vores navn på, og det var super hyggeligt. Man kunne ikke se dem, de var utrolig små, så man skulle lede sådan lidt efter, hvor man skulle sidde henne. Men man kunne godt se, at der stod 26 på bordet, og så var vi sådan, okay, det er der, vi skal sidde. Vi var så utrolig heldige at få en af de bedste pladser, kan man sige. Vi sad lige præcis ved kronprinsens bord. Ja. Og jeg sad ved siden af kronprinsesse Victoria af Sverige. Så var kronprinsen på hendes anden side, og så havde vi prinsesse Josefine lige overfor. Og udover det, så var der en skuespiller, Sigurd hedder han har vist spillet Lille Per i Far til 4. Og så havde vi Grønlands repræsentant og en repræsentant for Red Barnet. Og så var det mig og Camilla. Men inden vi lige skulle sige hej til dem, de kom jo først til sidst, så kom der en af deres ansatte, og lige klappede os på skuldrene og var sådan, I er godt klar over, at I sidder ved højbord, gør I? Så jeg sådan, nej, hvad snakker du om? Altså ved højbord, er det, man kaldte det? Ja. Okay. Så var jeg sådan, nej, hvad snakker du om? Jamen, har I ikke kigget ved siden af? Så jeg sådan, nej, det gør man ikke. Man står op, og så venter man sådan meget spændt, fordi man ved ikke, hvad der sker. Så var jeg sådan, ja, prøv lige at kigge lidt til højre. Kiggede jeg til højre, så er Grønlands repræsentant, kiggede jeg til venstre. Okay, hendes kongelige højhed. Dagen. Så man var sådan lidt, okay, hvad skal jeg sige til dem? Fordi vi fik at vide i bussen, at vi ikke kommer til at sidde med de royale, fordi de har et bord for sig selv. Så det var bare det, vi tænkte. Men da vi så kom ind på slottet og fik at vide, at vi skulle sidde sammen med dem, så gik det hele i stykker. Så I vidste simpelthen ikke, at I skulle sidde sammen med dem? I kendte intet til bordplanen hjemmefra? Ingenting. Okay, og så kommer man ind, og man tænker, ja, vi har fået at vide i bussen, vi skal ikke sidde sammen med nogle af de... Ja, så det var meget afslappet. Ja. Og så ender I så altså med at sidde sammen med kronprins Frederik og... Prinsesse Victoria og prinsesse Victoria og prinsesse Josefine, og så havde vi dronningen og prinsen over på den anden side. Ja. Så det var meget sådan, okay, hvad skal jeg sige til dem? Fordi det havde jeg bare ikke tænkt på. Men så kom de, og de gav i hånden, og de var super søde. Altså, man skulle tro, de ville være sådan lidt, ej, okay, de tiltaler mig for du. Nu bliver jeg lidt sur på dem. Det er de bare overhovedet ikke. Fordi de er meget normale, sådan helt almindelige mennesker. Jeg troede, det skulle være meget fint, så jeg startede med at spørge Victoria, hvordan er vejret i Sverige? Hvor hun så bare grinede utrolig meget, fordi hun var sådan, jamen, jeg kommer 40 kilometer fra, det er det samme som i København. Og så... altså, og det var ellers en klassisk en at starte med vejret, ikke? Den er meget sikker. Hvordan er vejret? Men hun grinede utrolig meget, og så hyggede vi os lidt med det. Indtil hun så begyndte at snakke lidt om, hvad vi laver i fritiden, og hun spurgte ind til skolegang, og hvilken årgang jeg gik på, og min yndlingsfag. Det er sådan et meget basic spørgsmål, som vi kunne snakke om til fester, vil jeg tænke. Altså. Men det gik utrolig fint. Og kunne du godt slappe af under den middag? Ikke i starten, men så blev det meget privat, for hun var sådan, chillax, du ved, sådan, tag det roligt, ikke? Så jeg sådan, ja, jeg beklager lidt, men jeg har lidt social angst, så jeg er lidt presset. Hvor man så var sådan, ej, du klarer det altså super flot, du skal bare lige trække vejret og så hygge dig. Og efter hun sagde det, så kunne man bare mærke, okay, jeg kan faktisk bare være helt afslappet, for der sker ikke noget. Også det med, at de startede med at sige, da de kom til bordet, hvis I kommer til at sige du i stedet for de, så bliver vi altså ikke sure, fordi vi ved godt, det er svært for jer. Altså, I plejer ikke at gøre det i hverdagen, og I lige pludselig skal sidde sammen med os, så er det jo klart, I kommer det er til at mere, så I havde den der påmindelse om, at det er nok, det er godt, altså det er det, man skal gøre, men det er ikke verdens undergang, hvis det ikke bliver gjort. Især fordi prinsesse Victoria, hun taler jo svensk og engelsk, så det er sådan, okay, hvordan er det, man siger deres kongelige højhed på engelsk, så jeg brugte bare 20 minutter på at tænke, hvor jeg så var sådan, okay, hvad siger jeg, shit. Indtil jeg så huskede, der stod Your Royal Highness på noget ved indgangen, fordi der stod også på engelsk. Og så var jeg sådan, det var det hedder. Hvor jeg så brugte det et par gange, og så var jeg sådan, bare lad være med at sige det. Altså, du skal ikke sige det hver gang, du spørger om noget, eller siger en sætning. Det behøver du ikke. Og det var så der, men var sådan, okay, de mener det, de er helt almindelige. Altså, udover at de har deres diadem på, om utrolig mange medaljer. Men ellers er det ligesom os. Fordi hvor lang tid varede middagen? Omkring 2 timer. Fordi lidt mere end 2 timer, fordi der var taler, og der var musik, vi skulle høre, og pigekoret og drengekoret skulle også synge lidt, og så fik vi dessert, og det skulle vi også vende på, og det tog omkring 2,5 timer, hvor vi snakkede om alt muligt. Altså, hun spurgte bare ind til alt. Og da jeg endelig skulle have dessert, så skulle kronprinsen lige fortælle Victoria, at kagen var lavet på ferskner.
Jeg ved ikke, om du har læst artiklen i Se og Hør, men... jeg har godt snuset lidt til den. Ja, Hvad var det? Kan du fortælle om den? Det kan jeg, og jeg kan godt komme med det rigtige historie. Ja. Men det er... Det er en Se og Hør-artikel, som der fortæller om en episode, du havde oplevet. Ja, åbenbart en pinlig historie i deres øjne. Men det er fordi, kronprinsen, han skulle fortælle prinsesse Victoria, at kagen var lavet på ferskner. Og det klarer han meget fint, indtil han skal sige ferskner på engelsk. Så kigger han på mig, sådan en dyb øjenkontakt. Hvad hedder ferskner på engelsk? Og der er jo musik i baggrunden, så vi snakker jo lidt højt. Og selvfølgelig stopper musikken lige, der jeg skal sige, jamen det hedder peaches. Ja, og der var så en fra et andet bord, og det var så prinsesse Victorias datter på 11, der reagerede venstre om og var sådan, ej mor, jeg vil også snakke om ferskner. Men det var det. Altså, men Se og Hør har virkelig fået det til at lyde, som om jeg nærmest har rejst mig op og råbt derinde, sådan, jamen det hedder altså peaches, ikke? Ja. Og jeg synes, det var lidt sjovt, da jeg så det, så var jeg sådan, okay, fuck, det overdrevet, ikke? Ja, det var ikke sådan, du forklarede historien til. Nej, og jeg elsker, de brugte citater, men jeg har aldrig snakket med dem. Okay, når du har aldrig snakket med dem simpelthen? Nej, de tog simpelthen en anden artikel fra lokalavis Assens, og så har de lavet det om, som om jeg har sagt et eller andet til Se og Hør. Så var jeg sådan, ja okay, det har jeg sgu aldrig sagt, men fair nok, fred være med det. Okay. Jeg synes, det var griner nok. Også bare måden, de har skrevet det på, sådan afslør pinlig historie. Jeg råbte mega højt. Nej, det var ikke helt sådan det... Det var altså ikke lige sådan. Nej, og det havde du også skrevet på din Instagram, der lagde du også en story op, hvor du forklarede, okay, det er altså ikke helt sådan, det var. Ja, men jeg var sådan, okay gutter, prøv lige at... Altså, der var seriøst en, der reagerede ud af 360, så... Ja. Men det var hyggeligt nok, altså, og vi grinede alle sammen lidt ved bordet. Både kronprinsen og Victoria, og vi var sådan, wow, okay, det var det hed peaches, ikke? Men ellers... Og så, hvad var det, hvad fik I egentlig at spise? Altså, er det så avanceret? Det var altså, jeg kan godt huske noget af det, men noget af det var, jeg tror, at forrettet var pikvar med trøfler fra Fredensborg Slot. Et eller andet. Og så fik vi til hovedret noget mørbræd fyldt med grøntsager, også fra Fredensborg Slotshave. Og så noget sådan små kurve fyldt med grøntsager igen, noget i den stil. Og til dessert, der fik vi det, de kalder for prins Christians 18-årskage, men det er bare en gelékage ud af ferskner med karamel i. Så, og der I kom snakken om ferskner. Lige præcis, fordi den var sådan rund, men den var formet som en peach-agtig, som en fersken. Og det synes vi var lidt grineren. Især det der med, at kronprinsen ikke lige kunne huske, hvad fersken hedder på engelsk. Så var I færdige med middagen, efter de der lidt over 2 timer var gået? Ja. Hvad skete der så? Så fik vi at vide, at først var det de kongelige, der skulle rejse, og de gik 5 minutter før os for lige at gøre sig klar til noget make-up eller noget, ja, lige have en kort pause. Men efter det, så skulle vi andre lige rejse os, så skulle de ud, de kongelige, og vi skulle så efter dem følge med, ud til der hvor vi ventede, inden middagen, hvor vi fik velkomstdrinkene. Så skulle vi vente der, indtil de skulle rydde bordene og flytte dem på plads og alt det, fordi efter vi har spist, der skulle de lave riddersalen om til diskotek. Ja. De kongelige, de gik jo med og snakkede med de unge. Og det var mega fedt, fordi man kunne bare gå over til dronning Margrethe og snakke med hende. Vi fik jo så de drinks og kaffe og det hele, det var mega hyggeligt. Jeg stod så sammen med Camilla, og de to fra Middelfart. Og så pludselig kommer dronningen, står foran os. Ikke nogen siger noget. Jeg kigger på de andre kigger på mig. Gud, det er mig. Så der var helt akavet stillhed, eller hvad skal jeg sige? Kort? Ja, det var bare sådan meget... Sådan, det havde man ikke lige regnet med. Meget hurtigt. Hun kom virkelig bare og stod der, ikke? Ja. Så var jeg sådan, shit, hvad skal man sige? Så jeg tænkte meget hurtigt, jeg var sådan, jeg vil have lov til at udtrykke mit dybeste respekt over for den, og tak fordi jeg måtte komme i aften. Det var så lidt min kære. Så gik hun videre, men hun ventede bare på, at jeg sagde noget. Okay, så det var... det var altså... det var altså, hun kom hen, stillede sig foran jer, og så... Jamen, det var meget hurtigt. Altså, nu lyder det, som om jeg har sagt, hun har stået der i 30 sekunder. Nej. Ikke? Men det var meget sådan, hun kom hen, kiggede på os. Jeg kiggede på de andre, jeg sagde noget, og så gik hun. Jeg tror, det tog 15 sekunder max. Men det føltes utrolig lang tid. Fordi man er sådan, det er dronningen. Ja. Men efter det så... Men er du så ikke glad for, at du fik det sagt? Jo. Mega glad, og jeg havde aldrig forventet, at det skulle ske. Jeg var sådan... Shit, det er dronningen, vi snakker om. Altså, det eneste sted, man ser, det er nytårstalerne til nytår, og så mønterne. Men det er altså mega fedt. Også de billeder, der blev taget efter, og det... Ja, altså, jeg havde aldrig forestillet mig at give hånd med dronningen. Og man skulle tro, altså hun er utrolig lav i virkeligheden. Nå, jeg troede faktisk, hun var okay høj. Det er hun ikke.
Hun er utrolig lav, fordi jeg kiggede ned på hende og var sådan, okay, hun er lav. Men hun ligner nemlig en høj dame, eller du ved sådan. Ja, men jeg tror, det er hendes tøj, der gør det. Okay. Og det er jo sådan noget, der er sjovt, at at du også kan lægge mærke til, når Fordi du så har jeg var været sådan der. lidt, okay, hun er overraskende lav, men prinsen, han var utrolig høj. Jeg tror, han rammer 2 meter. Men hvis man tænker tilbage i tiden, hans tip-oldefar, han var jo også 2 meter. Prins Christian den 5. Så det var også fint. Men det var bare sådan, så kom hun der, og hun, som sagt, hun er ikke særlig høj, kigger ned på hende. Okay, hold da op. Hvad skal jeg sige til hende? Og så fik jeg sagt det, jeg sagde, og det var meget hurtigt. Så kigger vi på hinanden, efter hun gik og var sådan, skete det lige? Fordi igen, det føles utroligt, altså, man har aldrig forventet Fik lige det. den der, hvad skete der lige? Ja. Altså et eller andet, ja. Og også bare det der med, at man sad i samme lokale med alle, Mary, kronprinsen, prinsen selv, dronningen, alle andre, kiggede man rundt, og så kunne man bare se, at de havde fine tøj på, kjoler, så kiggede man på sig selv og var sådan, hvorfor har jeg fine tøj på, ikke? Fordi man føler sig så ligesom i et eventyr, og det er altså vildt. Jeg kommer sgu ikke til at opleve det igen, tror jeg, fordi det er sådan once in a lifetime. Det er i hvert fald svært at forestille sig, at man kan komme til at opleve noget så unikt igen. Præcis. Men hvad hedder det? Så hun var kommet forbi, og I stod der og har fået kaffe eller kager og drinks? Nej, det var kaffe og drinks. Det var kaffe og drinks. Sådan lidt, vi fik lidt at drikke, inden vi skulle ind og hygge os. Og så skulle I så tilbage til riddersalen efter det? Ja, der gik lige en halv time, 3 kvarter. Men det er fordi, de skulle rydde alle bordene og lige bygge det der scene op. Og så kom I derind, og så var der bare full on. Ja, vi kom først derind, og der var nogle livsgarder, de stod og spillede lidt på scenen, mega hyggeligt med sådan nogle trommer og det hele. Men efter det, så gik der lige 10 minutter, og så skulle vi lave en gang, hvor Benjamin Hav og familien kunne komme igennem, og de kom utrolig fint med fakler og trommer og det hele, mega stort. Hvor han så spillede jeg ved det ikke, 7-8 sange, tror jeg. Og så kom kronprinsen løgn. Så kom prinsen op på scenen og sagde tak for i aften, tak fordi I ville fejre mig, og det var super hyggeligt, og jeg håber, I kommer godt hjem. Og hvad var klokken der? Omkring 10, tror jeg. Det var omkring, fordi det sluttede klokken... Ja, han spillede 2 ekstra numre, fordi de skulle lige nå at have de kongelige ud af slottet, inden vi tog afsted. Så omkring 10-20, der sluttede koncerten. Men efter det, så skulle vi bare ned igen af samme vej, hvor vi kom, gennem alle de rum, og så ned ad trappen og gangene og det hele. Kunne du godt finde rundt, hvis du havde gjort det selv, tror du? Overhovedet ikke. Altså, jeg fulgte bare med de andre, og jeg var som sagt utrolig nervøs, og var sådan, okay, hvor er jeg henne? Og så inden vi kom ud af slottet, der skulle vi så igennem deres store hal, fordi der fik vi nogle goodiebags med til turen. Hvad var det for nogle goodiebags, I fik der? Jamen, vi fik en sandwich med til turen, og så fik vi 2 poser vingummi og noget chokolade og en sodavand, en flaske vand, og så fik vi så også en QR-kode, som vi kunne scanne for at få billederne. Vi måtte jo ikke have vores mobiler, så vi kunne ikke tage nogle billeder selv, men der blev taget billeder hele aften, der var fotografer overalt, som kongehuset havde ansat. Og de billeder, de er så blevet lagt op på et drev, og vi har fået koden til den, så vi alle sammen kan gå ind og downloade de billeder. Så I måtte ikke have mobiler på under hele festen? Hvis det var absolut nødvendigt at have dem på sig, så må man godt. Men de anbefaler, at man lod dem ligge i sin lomme, som blev taget med til bussen. Ja, okay. Og det er så også det, jeg har gjort. Jeg var sådan, ved du hvad, jeg skal bare nyde det her. Ja. Der er heller ikke så meget at kigge på sin mobil for, kan man sige. Andet end netop billeder, men det blev jo så gjort for jer. Ja. Så. Og hvad så, da du vågnede op mandag morgen? Hvad gik det op for dig der? Du har været til bal på slottet der aften? Jeg var først hjem klokken 3 om natten, fordi vi blev kørt til Middelfart, men efter det, så køre videre, hvor vi bor. Og det var sådan, at jeg var hjemme klokken 3, faldt i søvn omkring klokken 4 hedder det, og så ringede P4, tror jeg, 10 minutter i 6. De ringede virkelig tidligt, og jeg var sådan, gud, jeg har sovet i 1,5 time. Ja. Så man var ikke lige sådan, ja. Og ikke lige helt klar i hovedet, og det også netop fordi den nok ikke selv var... At du skulle også have tid til lige at process it, altså lige tænke det hele igennem. Præcis. Jeg skrev faktisk til Camilla som det første mandag morgen, fordi hun tog til Tyrkiet. Hun tog til Tyrkiet mandag? Ja, hun tog til Tyrkiet klokken 7 om mandagen, så hun sov heller ikke så meget. Men jeg skrev faktisk til hende som det første var sådan, skete det lige? Hvor hun så var svaret et par timer efter. Ja, det skete. Hvis du finder nogle billeder, må du lige sende dem til mig. Fordi hun havde jo ikke sin kode med til Tyrkiet.
Så det var sådan, altså hvis jeg så fandt nogen, så os to, så kunne jeg bare sende til hende. Og det havde jeg også gjort, og det var kæmpe. Altså, jeg ved også, efter det, så blev jeg inviteret til 2-3 podcast, og så blev jeg inviteret til sådan show-agtigt noget i Odense, men jeg var sådan, og det har jeg sgu ikke lige tid til. Men der er også utrolig mange aviser, der har ringet, og du har jo også kontaktet mig. Ja, altså, der har været meget opmærksomhed omkring dig efter. Det er man jo ikke vant til. Men hvordan var det så, da du mødte i skole efter, der var lige efterårsferien, ikke? Ja. Og du har været lidt syg, så du skulle også lige... Der var ikke nogen, der skrev i efterårsferien. Nej. Utrolig nok. Okay, så det var først der, da du kom i skole mandag efter efterårsferien. Der blev jeg hvad skete der den dag? Altså, jeg kan bare huske at komme ind ad døren. Jeg når ikke at gå 10 skridt ned ad gangen. Så kommer rengøringspersonalet. Jeg så dig i fjernsyn. Gud, hvor var du flot. Godmorgen til dig også. Det var, ja, tak. Ja, tak. Går jeg 10 skridt mere, så kommer pedellen. Ej, hvor var du fin. Jakkesæt klæder. Efter det. Vi har så første modul til klokken 10 fra 8 til 10. Og så har vi jo anden modul fra 10 til 12. I 12-pausen. Jeg tror, jeg snakkede med 15 lærer, tror jeg. Jeg havde ikke tid til at gå ud og købe mad eller noget. De kom bare en efter hinanden. Nu snakker du meget om lærerne. Dine venner, de havde endelig også bombarderet dig med beskeder. Hvad så op i skolen? Var der også mange, der kom hen til dig der? Og... De spurgte nogle af dem. Der er også mange af dem, der var sådan, ej gid, det var mig, fordi det er jo min drøm. Især pigerne, som jeg sagde. Det er jo enhver piges drøm at komme til dronningbal. Der er mange, der... Ja, altså jeg tror, jeg har i hvert fald aldrig, det er ikke fordi, jeg har jo ikke overvejet det, jeg har aldrig troet, det var en mulighed. Nej, det er det. Altså jeg fik det bare kastet. Ja, det er bare sådan, Prins Christian han inviterer til 18 års fødselsdag, og der er 2 fra hver kommune i landet, 2 unge, der må komme med. Altså, det er ikke hver dag, det sker. Nej, det er det. Bare sådan, okay, hold da op. Men man vil i hvert fald sige, at du i hvert fald har oplevet noget unikt. Og som... Det må man sige. Jeg snakkede jo så godt med Victoria, så inden hun skulle gå... Prinsesse Victoria? Ja, prinsesse Victoria i Sverige. Hun havde lige at vende sig om, klappe mig på skulderen, sige tak for i aften, fordi det var ikke sikkert, at jeg kunne se hende igen til Benjamin Hav-koncerten. Så sagde hun tak for i aften, det var super hyggeligt, altid en fornøjelse. Hvis du nogensinde kommer til Sverige, så må du altså lige ringe til kongehuset et par uger før, og lige sige, hvem du er, hvor du kender mig fra, og så kan jeg lige se, om jeg kan give dig et privat tur af det, der svarer til Christiansborg. Hvor jeg var sådan, jeg kiggede på hende og var sådan, mener du det? Altså, har du lige uofficielt inviteret mig til Sverige? Så det har jeg tænkt mig at gøre. Okay, så du har simpelthen fået en invitation fra prinsesse Victoria af Sverige, om at hun godt vil give dig en privat rundtur inde på det svenske slot, simpelthen. Det svenske kongens slot. Og det, jeg ved ikke, om det var, fordi jeg gjorde et utroligt godt indtryk ved bordet, eller hvad der var, men jeg var også bare sådan, altså mener du det? Ja, for man kan også blive i tvivl om det er formalitet, eller om hun mener det. Ja, men det lød som om, hun mente det. Ja. Især fordi hun klappede mig på skuldrene og var sådan, tak for i aften, var nærmest lige ved at kramme mig, men det var måske lidt for sådan uprofessionel. Altså, det er en stor oplevelse for livet, tænker jeg, for dig. Det er det, og den tager jeg jo med videre resten af mit liv. Nicola, mange tak, fordi du gerne vil være med. Selv tak. Altid en fornøjelse. Det var slutningen på min allerførste episode af Det er vildt. Mit navn er Mathilde Lieth Henriksen, og tak fordi du lyttede med.